Ved du, hvad sammenhængen er mellem jeres gode meningsmålinger og coronarestriktioner? Nej. Jeg tænker mundbind. Altså, nu kan man endelig ikke høre, hvad Naser Khader siger. Jeg tror, der er mange, der synes, det er et år siden, Mette Frederiksen lukkede landet ned. I den anledning samles partilederne til en coronadebat. Jeg er taget hertil for at tage en lille status på, hvordan det går med partierne her et år efter. Hvor vigtigt er det, at I kan samarbejde i Folketinget om coronahåndteringen? Jeg synes, det er her altafgørende. Kan man sige, at hvis SF skulle bestemme det hele, så blev det godt nok Pia Olsen dyrt? Åh, hvor er det sjovt. Okay, det går virkelig ikke særlig godt for Jacob Ellemann, men han har altid et S i ærmet, når han er i modvind. Jacob, ja. Hvor mange gange vil du pointere i aften, når du har været i militæret? Ja, det, jeg regner ikke med at sige en sætning uden. Det går. Hvad er det vigtigste for dig? Sådan kan man ikke stille det op. Sådan kan man ikke stille det op. Ole Birk? Et hurtigt spørgsmål. Hvad håber du på åbner først? Jamen altså, der er jo mange, der kunne trænge til at blive klippet, for eksempel. Ja, der tænker du på dig selv. Børnene statsminister, hvorfor er børnene egentlig ikke i skole? Nu går jeg lige ind. Du skal ikke stille sådan nogle spørgsmål til Mette. Du er så fucking dum op i dit fucking hoved, mand. Det var beklager. Fucking idiot, mand. Christian Tulsendal, vi har jo gang på gang fået at vide, at vi skal holde afstand det seneste år. Hvordan kan du retfærdiggøre, at du overhovedet ikke holder afstand til spærregrænsen? I har jo sagt, at I vil tage kontanthjælpen fra indvandrere, der ikke vil lade sig teste. Ja. Hvad siger du til en kampagneidé med sloganet? I skal testes nu. Kan I fatte det? Det synes jeg er rigtig klogt. Man kunne også sige det på dansk. Nu går jeg lige ind. You are beautiful, no matter what Henrik Qvortrup sagde. Words can bring you down. Henrik Qvortrup can bring you down today.